Halløj, her Jason Rano, og velkommen til en lille update fra Dark and Light. Eller, jeg skulle måske nok nærmere kalde det for en fucked update. Hov så, nu vinker jeg lige igen. Sådan her, prøv at se her. Det er bare mig, der er fucked up. Ej, det er det ikke. Prøv at se her. Jeg er logget ind i dag til det her. Hvad fanden sker der for det? Alting er spawnet igen. Træer og sten og buske og alt det her ground clutter shit. Og prøv lige at se herinde i vores hus også. Det er helt åndssvagt. Prøv at se her. Der er jo træer over det hele, og jeg ved ikke hvad. Det er simpelthen... Det er helt væk, det her. Det kan jeg simpelthen ikke... Det kan jeg ikke bruge til noget. De har stadigvæk ikke fikset de her textures her. Til gengæld så ved jeg, at developerne for spillet, de gør altså, hvad de kan. De har prøvet at lave noget optimering af spillet. De har også fjernet nogle ting, som ikke er særlig godt. Blandt andet det her tohåndssværd her, der har de fjernet højreklik-attack. Det burde de i hvert fald have gjort. Det har de så ikke. Jeg kan nemlig godt lave højreklik på den. Okay, det var en af de ting, de sagde, de havde fjernet. Men det har de så tilsyneladende ikke. Prøv at se her. Man kan stadigvæk højreklik. Det har vi fjernet, men det virker stadigvæk. Okay, men så prøv at se her vores... det her, Pool of Revival, det er her. Men det er her ikke alligevel. Det er sådan noget her, det gider jeg ikke at logge ind til. Prøv at forestille jer på en officiel server og logge ind til at skulle fjerne sten og træer og buske og alt muligt igen. I risikerer også, at deres dyr og bygninger de er smadret, fordi på grund af deres, den der 72 timers timer, de havde sat på. Jeg mener, de har ændret den sådan, så at Shabby Foundations og Walls og så videre, de har en timer, træ har noget andet, og stone har noget tredje, og metal har noget fjerde og så videre. Det skulle være kommet til at virke bedre, end det gør nu. Jeg skal lige ned og have noget vand her. Upti, ellers så dør vi. Upti, nice. Sådan her. De har også gjort det sværere at tæmme dyr, blandt andet vores drage, Frost Dragons, og de der... Infernus Dragons, de skulle være blevet svære at tæmme. Så jeg er egentlig glad for, at vi har fået tæmmet den her drage her sidste gang, og de har sgu lavet det om. Nu sidder man faktisk bedre på sadlen. Det var en af de ting, de også havde lavet om. Prøv at se her. Nu sidder jeg rent faktisk oven på sadlen. Det er rimelig nice. Det er en god ting. Det er selvfølgelig en super god ting. Hvad var det mere, de havde lavet? Jo, de havde lavet... der havde været nogle zoner op på toppen af nogle af bjergene rundt omkring, hvor de havde bedt folk om at flytte. Det har de også fucket en lille smule op i, fordi de havde ikke givet folk særlig lang tid, og det er selvfølgelig lidt ærgerligt, specielt på en officiel server. De skal altså til at bygge deres baser en gang mere. Og det er lidt ærgerligt, selvfølgelig er det det, men det er stadigvæk et alfa-spil, og jeg synes stadigvæk, at det her spil her, det har super meget potentiale. Så jeg vil helt klart holde øje med det i fremtiden. Jeg håber altså også, at de får løst de her 90'er tekster her. Det ligner jo fandme noget, der er løgn stadigvæk. Jeg kan i hvert fald ikke leve med det. Det ligner... Det gider jeg ikke. Jeg gider ikke kigge på det her. Jeg kunne bedre lide min base med de gamle wood textures. Den så 10 gange federe ud. Men som sagt, jeg vil holde øje med det her spil her fremover, fordi jeg synes, det er... mega fedt at spille det. Og jeg håber lidt, at de får styr på det. Desværre bliver det jo, det bliver jo havnet ned i øjeblikket på Steam. Og det er lidt synd, fordi jeg synes stadigvæk, det har super meget potentiale, det her spil her. Sådan her. Så det håber jeg altså lidt, at de får styr på et eller andet tidspunkt. Men jeg holder øje med det, og så skal jeg nok komme med flere updates, lige så snart, at der er nogle større patches med ting, jeg synes, der er værd at nævne. Og så håber jeg bare, at vi ses i næste video. På gensyn. Hej hej.